Vi har i bioteknologi valgt at have om gensplejsning af fødevarer, det etiske dilemma der bag, og vurdere både fordele og ulemper ved dette. Et af de gensplejsede fødevarer, man kan finde på hylderne i dag, kan fx være Becell Proactive, der kan hjælpe med at nedsætte de kolesteroltal. Fordelen ved produkter som disse kan fx være, at man kan afhjælpe forskellige sygdomssymptomer. I det her tilfælde kan det fx være højt kolesteroltal eller for højt blodtryk. Og så er der også nogle ulemper ved gensplejsning. Man ved fx ikke, hvilke bivirkninger produkterne kan have på kroppen. Er det fx skadeligt for, eller Skadeligt for andre dele af kroppen, som det ikke er testet for. Endnu en fordel kunne være, at man kunne indbygge nogle af de sygdomsbekæmpende stoffer i selve produktet, som de fleste folk de køber. Og så på den måde, der vil man kunne spare samfundet rigtig mange penge, og man vil også kunne have flere på arbejdsmarkedet, fordi at der er ikke sådan er så mange, der ligger med sygdom. Hvis de her ting for eksempel kunne være så gældende, ville man kunne spare en masse penge set fra et samfundsøkonomisk perspektiv, da man ville kunne mindske udgifterne til sygehus og læger. Medicin skal stå uden for børns rækkevidde i et medicinskab f.eks. Hvad kan der ikke ske, hvis små børn de spiser for store mængder kolesterolnedsættende mad? Et etisk dilemma, der kan være ved at putte medicinske præparater ind i supermarkederne, kan være, at de ikke har den nødvendige basisviden for at kunne forklare, hvordan de virker og hvad de virker på. Så du kan dermed ikke få den rigtige vejledning osv.